Vi står her i atelieret, eller rettere værkstedet til atelieret hos Nanni Theil, og tak fordi du måtte komme, Nanni. Ja, så velkommen. Og dit atelier, det hedder jo Bella Art. Hvorfor hedder det egentlig Bella Art? Ja, det gør det, fordi på det tidspunkt, hvor jeg, for 5 år siden, hvor jeg åbnede og kreerede Bella Art, der havde jeg en dejlig bernersennehund, der hed Bella, okay. Som var mit et og alt. Og så synes jeg, at det passede fint med Bella, fordi det også betyder smuk. Og smuk kunst, det er jo det, vi gerne vil lave. Og som vi udstiller længere ned ad vejen, som du lige antydede, og her, der bliver der produceret. Ja. Og hvad er det så for noget kunst, du egentlig laver? Jeg maler primært, som vi kan se her på staffeliet bagved, så maler jeg akryl på lærred, som det hedder. Det er det, rigtig mange arbejder med i dag. Og så laver jeg abstrakt kunst. Det har tit en relation til noget natur, naturoplevelser, hvis jeg har rejst, hvis jeg har et eller andet på nethinden af nogle flotte naturbilleder, men malerierne bliver abstrakte på en eller anden vis. Nu siger du akryllæret. Hvordan arbejder man med sådan noget egentlig, hvis man nu ikke kender til kunst? Ja, det er akrylmaling, ja. Som er vandbaseret. Det vil sige, at man kan arbejde med det ved at putte... Man ofte tilfører vand, så man kan, hvad skal man sige, gøre malingen mere... blandbar. Den er nemmere at blende med de andre farver. Og så bruger jeg pensler i alle størrelser, og nogle gange svampe, nogle gange klude, nogle gange fingrene, men mest pensler. Så altså, det er faktisk nærmest en form for akvarel, bare i akryludgave, i stedet for det er vandfarve? Ja. Nu kommer vi ind i noget teknisk, som jeg måske skal afholde mig fra, men man kan sige, i hvert fald er akryl, det er meget dækkende på lærredet, men det er ikke så svært at arbejde med som oliemaling. I gamle dage brugte man jo de gamle guldaldermalere og skagensmalere, de brugte jo oliemaling, men det er faktisk sværere at arbejde med. Akryl er nemmere, og det er derfor det ligesom er en nem tilgang for folk, der også starter i dag med at gerne vil male. Simpelthen fordi der er mere viskositet i det, og det er mere altså lidt i det olien, eller akrylmaling, end for simpelthen oliemaling, den er? Ja, og fordi akrylmalingen tør hurtigere, okay. Så du kan hurtigere komme videre. Hvor, hvis du maler med olie, så skal du nogle gange vente til næste dag, før du kan male, for ellers så flyder det sammen. Så det er simpelthen... det er hurtigere og nemmere. Så det er simpelthen bare en opspeeding af processen, for at sige det kort fortalt? Ja, det kan man sige. Og så er der selvfølgelig nogle eksperter, der nu vil sidde og sige ja, men der er også noget med, at oliemalingen har en anden glans og sådan noget. Men hvis vi lige lader det være et øjeblik, så vil jeg bare sige, at det er en nem tilgang, men det, man kan lave rigtig mange flotte farver og meget fine nuancer i farverne på en nem måde med akryl. Ja. Nu sagde du, at du maler abstrakt, og når jeg kigger på et maleri som det her, der, jeg synes ikke, det er jo abstrakt den forstand. Når jeg tænker på noget, der er abstrakt, så tænker jeg på sådan noget med voldsomme bevægelser i maleriet. Det her, det er jo, undskyld mig udtryk, det er et meget roligt billede egentlig. Ja, det her er ligesom lidt stringent med nogle lige linjer og sådan, men det er jo stadigvæk for mig abstrakt på den måde, at der er ikke et oplagt motiv i det. Og det, jeg kan godt lide, når mine malerier appellerer lidt til fantasien, at man ikke, hvis 10 forskellige mennesker ser det, at de alle sammen siger, at det er jo et hus på landet med stråtag. Eller... Men at man har forskellige oplevelser af det. Og det gør ikke noget, at tilskueren, at du eller en anden, der kommer i galleriet, har en anden opfattelse end den, jeg har haft, da jeg malede det. Det synes jeg kun er sjovt, at vi oplever noget forskelligt ved det. Du har også et med lidt mere farve på herhenne, for eksempel. Ja. Og det er jo, hvor henter du for eksempel inspiration til sådan et motiv som det her?
Altså, ja, i virkeligheden er de her to en miniserie, kan man sige. De kan komme til at hænge sammen motivmæssigt, og derfor kan det godt være i sidste ende, at de kommer til at hænge hver for sig i to forskellige hjem. Forhåbentlig bliver de jo solgt på et tidspunkt. Men jeg har også været ude for, når jeg har lavet sådan nogen, der har en sammenhæng, at folk køber dem begge to. Og det vil sige, det der er simpelthen bare længere fremme. Jeg er ikke nået så langt med det her. Det her er heller ikke færdigt, men det, okay, er, det er kommet længere. Og så står jeg jo lidt, når jeg maler på det her, og skæver til det andet i forhold til farver. Og hvis man ser mange af mine malerier, så vil man se, at den blå farve er ret gennemgående. Det er en af mine favoritter. Jeg kører meget blå, turkise nuancer. Og det er tit sådan, når jeg begynder på et maleri, så begynder jeg faktisk, ud over at vælge lærredets form, størrelse, så begynder jeg med at vælge 3-4 farver, og siger, det er dem, der skal være grundlæggende for det her maleri. Og så giver det mig en udfordring, kan man sige, i at finde ud af, hvad kan jeg så med de 4 farver til sammen, når jeg blander dem, når jeg gør dem lysere, når jeg gør dem mørkere over for hinanden osv. Hvis nu 3 af farverne er det, vi kalder varme farver, og 1 farve er kold, som for eksempel den blå, hvad sker der så i maleriet? Og det er sådan nogle små udfordringer, jeg giver mig selv. Hvor lang tid er du typisk om at lave for eksempel et... Ja, nu sagde du ikke, det var færdigt det her, men for eksempel sådan en som det der, det er vel færdigt så? Det er færdigt. Ja. Hvor lang tid er du typisk om at lave et maleri, altså for at du er tilfreds? Ja, det... jeg har ikke prøvet sådan at skrive ned, hvor mange timer. Det er svært at sige, men det kan godt strække sig i hvert fald over flere uger, nogle gange måneder, altså hvor det bare står... Jeg har måske malet noget af det, og så går jeg i stå, så står det og venter, så har jeg gang i noget andet, og så pludselig en dag kan jeg se, åh, det var det der, jeg skulle videre med på det. Ikke? Så det kan godt blive en lang proces på den måde, men hvis man regner timeantallet sammen, så vil jeg sige måske, det ved jeg ikke, det har jeg ikke prøvet. Er måske 8-10 timer går der med sådan et, før jeg... Og så er det du siger, men når jeg er tilfreds, det er også en svær en, fordi, og det kender alle, der maler sikkert, at man ofte bliver i tvivl om, hvornår det er færdigt. Hvornår skal jeg ligesom sætte min signatur ned i hjørnet og sige, nu er det færdigt. Fordi man sidder altid lidt og tænker, skulle jeg lige sætte en klat der også, og skulle jeg lige tage en farve der og en streg der. Ej, så blev det for meget, så øv. Så kan man selvfølgelig nå at vaske af eller tørre det af, men det er virkelig svært nogle gange at vide, hvornår skal jeg stoppe, hvornår er nok nok. Har du nogensinde gjort det, hvor du har sat din signatur, og du faktisk hængte over i dit galleri, og så tænkt bagefter, ej, der er noget, der mangler her, det tager vi lige ned igen. Er det sket for dig? Åh, der kommer sandhedens time. Ja, det var det. Nej, det er ikke sket på den måde, men det er sket, at jeg har ligesom sagt, at maleri er færdigt, og så er der gået et halvt år, og så maler jeg det over. Okay. Altså totalt maler det over og tænker, nej, det var ikke godt nok. Altså når du siger maler over, så er det så, at helt væk, en gang hvid farve henover, og så begynder jeg forfra. Ja, enten det er det, man kalder katastrofehvid. Okay. Hvor man simpelthen sværter det hele til, så man med hvid, så man ikke kan se, hvad der var bagved. Men man kan også, hvis jeg lige må tage det her over. Sådan et som det her, det er jo ikke færdigt, men jeg har i det hele taget fortrudt motivet, eller hvad man skal sige. Jeg er gået i stå med det, og det blev ikke det, jeg gerne ville have haft det til. Så det maler jeg over på et tidspunkt, men jeg maler ikke det hele over. Altså jeg begynder at lege med det, så jeg lægger nogle andre farver ind over, og nogle andre linjer ind over, og så træder noget af det
frem. Okay. Så jeg, man kan sige, at jeg genbruger nogle af farverne. Så du bibeholder en vis del af det her billede, du har haft malet, og så resten, det bliver jo så en ny kreativitet fra din side af stedet. Ja, og det bliver formentlig et helt nyt motiv, altså noget helt andet. Det kan også være, at det ender med at blive på den led. Det ved spændende. Jeg ikke nu. Det ved jeg ikke nu. Men det er sjovt nogle gange at bruge lag på lag, altså at se, hvad kan jeg få ud af at bruge nogle af de gamle lag og lade dem træde lidt frem. Måske lægge noget maling på, der er lidt tyndt, hvor jeg har blandet meget vand i, så det sådan bliver halvt gennemsigtigt. Det er også en teknik, man kan lege med. Ikke? Men nu det her maleri, det går ud fra, at det er også et akryl lavet. Ja. Du har også en anden form for teknik, du arbejder med. Kan du fortælle lidt om den? Ja, så skal vi herover. Ja. Det er små malerier, som jeg laver med oliemaling. Og det var det, jeg var inde på lidt tidligere, at de oliemaling tørrer meget langsomt. Men her der bruger jeg små stykker papir, sådan noget lidt kraftigt akvarelpapir. Og så bruger jeg en ikke skalpel, som jeg plejer at bruge, plejer at sige, men en spartel, tak. Jeg bruger spartler i forskellige versioner. Nogle spidse, nogle lange, runde. Og så bruger jeg kun dem til at smøre malingen på med. Så det er dem, der arbejder med oliemaling. Og den er meget... Oliemaling er tykkere i konsistensen end akryl. Så der kan jeg sidde sådan med små bevægelser og få arbejdet motivet frem. Og det er en helt, helt anden teknik, men den er sjov, og den hygger jeg mig med, også fordi helt praktisk, så kan jeg tage det med mig. Det er ikke så nemt altid, hvis man rejser eller skal i sommerhus, at tage sådan nogle store lærreder og bøtter med maling med. Men det her, det kan jeg putte ned i en pose og have med mig. Også hvis jeg er på ferie et eller andet sted og tænker, det kan være, at jeg bliver inspireret til at sidde og lave lidt. Så det er en anden del af min malervirksomhed, at jeg laver sådan nogle små billeder i olie. Og bare fordi billedet er lille, og billedet er stort, så er det jo ikke lige med, at det et lille billede, det er hurtigt at male, vel, går ud fra. Nej, det er den nemlig ikke. Nej. Og det er jo, man kan sige, det afspejler sig ikke i prisen. Nu skal vi ikke snakke for meget om det er så kedeligt. Vi skal helst ikke ind på penge. Nej, det er også så kedeligt, ikke? Det. Men det, jeg vil sige med det, er, at kunder eller publikum, der kommer og ser kunst, har naturlig sådan en idé om, at et lille maleri skal koste mindre end et stort. Men du har fuldkommen ret, og det gør de ofte, men du har fuldkommen ret, der kan være lige så mange timers arbejde i sådan et, som i et stort. Det kan der faktisk. Nu er jeg lidt nysgerrig, fordi du har vist to forskellige størrelser her, men hvad bruger man for eksempel en spidsen imod den flade der? Det der ligner sådan lidt en bøjet smørkniv et eller andet sted, men det går ikke ud fra, at det er det, den skal bruges. Nej, den smørkniven, som du kalder den, den kan man lave nogle store flader med. Ja, okay. Den spidse, den kan du for eksempel igen, ligesom jeg fortalte før, med lag på lag. Det kan du også gøre her, hvis du har lavet en orange farve i bunden og lægger en anden farvemaling ovenpå, og du så ridser, kommer der en grim lyd, men hvis du så ridser med den, med spidsen, så får du jo noget af det orange frem igennem den nye farve, og det kan give nogle sjove effekter. Så det er sådan lidt, man bruger lidt til at smøre med, men man bruger også lidt for os til at trække og rise og på den måde skabe en... Ja. Både skabe motiv selvfølgelig, men også at skabe en struktur i billedet. Ja, det er rigtigt. Ja. Det bliver jo ikke, det skal helst ikke blive flat at se på. Det må gerne, man må gerne, når man betragter det færdige billede, have en fornemmelse af, at det er lidt tredimensionelt. Og det kan man gøre ved at trække og skubbe af. Og nogle gange lægger man maling på, som man i virkeligheden næsten skraver af igen. Okay. Ikke? Man sidder og tænker, nå okay. Det var lidt spild, men det er det ikke, fordi det giver en eller anden effekt, ikke? Og så, ja,
så kommer der en rest på den her, som man må smøre af. Men for billedets skyld er det en sjov virkning. Nu er det jo, altså nu kan jeg jo se, du bruger en, hvad hedder sådan en her? En palet. En palet. Ja. Og der har du en masse malingrester på. Det er ikke sådan, at du nogle gange får bladet nogle farver, netop fordi der sidder det rester tilbage, som ikke skulle have været, når man arbejder på. Jo, det kan godt ske. Det kan godt ske, men det kan der jo også være noget sjovt i. Ja. Altså, der kan jo dukke noget op, som jeg ikke havde tænkt på. Okay. Og man pludselig siger, hov, wow, den var egentlig meget sjov, den der, ikke? Nanny, nu har vi jo kigget på akrylmaleri, vi har kigget på oliearbejde, og så laver du faktisk også en tredje ting. Hvad er det for noget, du egentlig laver? Ja, så plejer jeg at sige, at så er jeg også kreativ med symaskinen. Og det på den måde, at jeg syr tasker primært. Jeg syr også kaffevarmere. Vi er jo i nærheden af et kafferisteri her, så det er lidt oplagt. Jeg bruger kaffesække, altså de sække, som råkaffen bliver importeret i. Og dem syr jeg små og store tasker af. Det her er de helt små, men jeg syr også nogle meget store sådan weekendtasker med for i og remme, hanke og alt det der. Og så bruger jeg møbelstof ofte, sådan noget lækkert, kraftigt noget som det her. Når jeg synes, jeg finder noget sjovt et sted, så kan jeg se en taske for mig. Og så, det kan blive en rygsæk, eller en gå i byen taske, eller det finder jeg ud af hen ad vejen. Men jeg synes, der er noget sjovt i at bruge noget, som har været anvendt til noget andet. Det her har ikke været anvendt, det er en rest af noget møbelstof. Så det er noget, der er blevet til overs fra en sofa, måske der er blevet ompolstret. Og så kommer der hanke på, for eksempel, som jeg også har taget fra en gammel taske, som ikke skulle bruges mere. Nu kan de så komme på en ny taske. Og sådan leger jeg med materialerne og finder ud af nye måder at bruge dem på. Nu siger du, at det er møbelstof, og det er kraftigt. Er der nogen årsag til lige, at specielt møbelstof, du har valgt? Altså udover det selvfølgelig er kraftigt, ligesom som sækkelæret det er. Ja, det er lige præcis, fordi det er kraftigt og slidstærkt. Så det er altså noget, der kan tåle at blive brugt. Ja. Hvorimod, hvis det er almindelig stof, så bliver det hurtigt tyndt slidt, og måske går hul i meget hurtigt, og så får kunden en kedelig oplevelse. Ja, og selv, altså det er klart, hvis du skal have et indkøbsnet, så ved du, du putter meget i, der vejer. Men det gør man faktisk også i en dametaske nogle gange. Jo. Okay, det har jeg ikke erfaring med. Nej, men det kan jeg så betro dig. Det ender altid med, at der kommer en del i, så det skal kunne klare en vægt, og som du siger, et slid. Man åbner den mange gange, og man går med den over skulderen osv. Så derfor vælger jeg stoffer, som er robuste. Ja. Og det sidder jeg også og laver her i værkstedet, og så bliver det jo til sidst udstillet over i galleriet. Og så tænker jeg måske til sidst, her kan man jo se nogle af de færdige oliemalerier, af de små, vi snakkede om før. Og så vil jeg bare nævne også, at vi er flere. Det er jo ikke kun mig, men der er flere kunstnere, der arbejder her i værkstedet. Og det giver jo mig en inspiration. Vi kan spare med hinanden, vi kan give hinanden gode idéer, man kan lige smutte over til naboen og sige, hvad synes du om den her farve eller et eller andet. Det er rigtig, rigtig dejligt, at man ikke sidder alene hele tiden. Det er der mange kunstnere, der gør, sidder derhjemme i deres lille atelier alene. Og der har jeg det altså godt med, at der er nogle andre, som laver noget ala det, jeg laver, og jeg lige kan få en sludder med dem en gang imellem. Nu siger I, at I sidder flere her. Hvor mange er det egentlig? Ja, vi er tre i alt. Og det passer sådan til rummets størrelse og i forhold til, hvor meget vi fylder med tingene. Men så bruger vi jo lokalet også til at lave kurser i, og der er vi jo flere. Der kan vi være op til 8 på en weekend for eksempel, hvor vi maler. Jeg underviser i maling for begyndere og letøvede,
Og der laver jeg så nogle hold på 4-8 personer, der kommer en lørdag eller en lørdag søndag. Og nogen har aldrig rørt en pensel før, og så starter vi ligesom fra bunden med at sige, hvad sker der, når man dypper i malingen, og hvordan kommer man i gang med det der hvide lærred, som står og råber til en. Og vi har også lavet glaskurser her indimellem, hvor det er så ikke mig, der hyrer jeg en professionel glaskunstner, som kommer. Og så kan folk komme selv og prøve at være kreative og lave lidt kunsthåndværk. Når jeg hører ordet glaskunstner, så kommer jeg automatisk til at tænke på, at det er nogen, der står og skærer noget glas, eller puster noget glas, og der er ovne, og der er varmt. Og jeg kan ikke se nogen ovne herinde. Hvad form for glas er det så egentlig? Ja, det kan du ikke, fordi det vi laver her, det er det, der hedder koldglasmetoden. Og der skal man ikke bruge sådan et ildsted. Der skærer man i glasset og limer det sammen, og så kommer det ind i en lille ovn, men det er ligesom sådan en bageovn, havde jeg nær sagt, hvor det står i 12 timer på et bestemt program og smelter lidt sammen, og så får du det færdige resultat ud. Så det er mere overkommeligt, det er meget nemmere at have med at gøre i sådan et rum som det her, ikke? Og det er også... Med al respekt for kunstnerne, så er det en nemmere proces at lære, end at skulle lære amatører, nybegyndere at stå og blæse. Det tror jeg ikke, jeg vil udsætte nogen for. Nej. Men det andet kan lade sig gøre, fordi der sidder vi ved bordet stille og roligt og skærer og limer og tegner tingene sammen, og så kommer der et fint resultat næste dag ud af ovnen. Så det er typisk sådan nogle små korte kurser, I afholder her. Det er ikke sådan længerevarende kurser? Nej, det er en dag eller en aften, 4 timer, 6 timer max. Fordi det er beregnet for folk, som ikke nødvendigvis har prøvet det før, og som gerne vil snuse til det og se, hvad kan de selv få ud af de her forskellige kunstformer, vi kan tilbyde. Altså så også nogle af nu når I har de her kurser, er der så også nogen, der siger, nej, det her, det er i hvert fald ikke mig. Det er for beskidt, eller det har jeg slet ikke fantasi til, eller når de går herfra, så siger de, wow, det her skal vi videre med. Ja, det er heldigvis den sidste udgave. Der kommer ofte nogen, som har meldt sig og starter med at sige, de er usikre på, om de overhovedet kan. Ej, jeg er jo ikke så kreativ, siger de. Ej, jeg kan slet ikke tegne, og jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal male, og jeg har ikke nogen idé. Og det er jo så vores opgave som underviser at guide dem og få dem i gang og hjælpe dem til at få et eller andet med hjem, som de alligevel er glade for. Det lykkes heldigvis. Så jeg har aldrig hørt nogen gå herfra og sige, at de synes, det var en fiasko, at de havde været her. Og der er jo også nogen, der kommer igen. Og kommer igen og skriver sig på til vores nyhedsbrev, fordi de vil være sikre på at få den næste dato, når vi laver kurset igen. Så jeg tror, at de fleste de får en positiv oplevelse af det. Så er der faktisk gået hen og blevet rift om dine kurser, kan jeg så forstå på det hele? Ja, det er der. Altså, det er der faktisk. Der er mange, der kommer igen og sidder og venter på det næste kursus. Og for eksempel op til... Nu er vi langt fra jul lige nu, men hvis vi laver glaskursus i oktober-november, så er der jo mange, der kommer og siger, så kan vi lave nogle små julegaver, eller lidt julepynt, eller noget til julebordet, små lysestager. Og det er meget populært, virkelig meget populært. Nu må vi jo ikke bringe reklame det her, og så derfor er det her ikke en reklame, men en forbrugeroplysning. Hvis nu man har lyst til at deltage i sådan en kurser, hvordan gør man så egentlig det? Ja, så vil jeg jo foreslå, at man går ind på vores hjemmeside, ja. Hvis vi må sige, hvad det den hedder. Fordi den hedder bellaart.dk. Og der kan man læse, hvad det er for nogle kurser, der kommer, hvornår de kommer, hvad det koster osv. Og der kan man også tilmelde sig et nyhedsbrev, hvis man vil have det i mailen og ikke selv skal holde øje med det. Ikke? Så det er måden at gøre det på. Og der kan man også se nogle af dine kunstværker ud fra. Ja, det kan man nemlig. Det er helt rigtigt. Vi lægger alt på, som bliver udstillet. Alle de færdige kunstvarer, de ligger på hjemmesiden. Ja.
Men Nanni, nu har vi jo set al din kunst, og vi har selvfølgelig ikke været over i galleriet endnu. Det skal vi lidt senere. Mm. Men hvordan startede alt det her med kunst for dig? Fordi det var jo ikke bare noget, der lige pludselig udspringer ingenting. Da du har vel startet, sådan, er det noget fra din barndom, eller har du familie, der var kunstner? Eller hvordan kom det egentlig til, at du beskæftigede dig lige pludselig med kunst? Ja, det havde jeg heller ikke selv set komme, som man siger. Okay. For en del år siden i hvert fald, der ville jeg ikke have gættet på, at jeg stod her i dag. Men jeg har en uddannelse inden for teater, og har arbejdet med teater og musik i mange, mange år. Og det er jo kunstnerisk på en eller anden måde også. Og i mit teatervirke, jeg var teaterchef i 10 år, der mødte jeg jo mange kunstneriske mennesker, kreative mennesker, ikke mindst dem, der laver scenografi til teaterforestillingerne, de er jo virkelig kreative og ser, altså er, hvad hedder det, visuelle kreative. Så der har jeg jo fået en inspiration, kan man sige. Og så havde jeg faktisk, jeg havde ikke kunstner i min familie, ikke nogen, der levede af det i hvert fald, men jeg havde en farfar, som tegnede og lavede akvarel, og det er jo så lidt sjovt, fordi det er det eneste, jeg ikke gør. Men jeg tror alligevel, han har haft en indflydelse på mig. Jeg var meget benovet og betaget af de ting, han sad og lavede. Og da jeg så stoppede på teateret for 7 år siden, må det være efterhånden, så stod jeg ligesom i en periode og tænkte, hvad skal jeg nu? Og der var jeg begyndt selv at male og havde stor fornøjelse af det. Og så, ja, faktisk var historien, jeg tog på en vandretur i Skotland, og der kom jeg til at vandre sammen med to danske kunsthåndværkere, en glaskunstner og en keramiker, og kom til at snakke med dem, og pludselig opstod ideen, at jeg kunne formidle dansk kunsthåndværk. Altså jeg kunne vise folk, hvad der blev lavet rundt omkring i Danmark af dygtige kunstnere. Og derfor startede jeg Bella Art. Og så efterhånden fik jeg mod til også at vise mine egne ting, og sige, det er faktisk det her, jeg laver ved og udstille det også, ikke? Så ja, det, nogen kalder det tilfældigheder, og alligevel kan jeg godt se lidt en rød tråd i det, når jeg kigger tilbage nu. At det var der, jeg skulle hen på et tidspunkt med det her, ikke? Hvordan har du så i dag, når du ser på, når du tænker tilbage på hvordan du egentlig startede op, hvordan synes du selv, det er faktisk gået i dag? Altså, jeg er virkelig glad for det, jeg laver i dag. Jeg har det rigtig. Så du savner ikke teateret? Nej, det gør jeg ikke. Jeg savner nogle af dem, jeg arbejder sammen med. Og nogle gange kan jeg godt savne lidt den der spænding, der var op til en premiere og sådan. Men der er også en hel masse, jeg ikke savner, som var trælse budgetter og rapporter og så videre, man også kan tage sig af, når man er chef. Så det går jeg ikke at tænke på til hverdag. Jeg glæder mig, når jeg skal herind, og jeg har jo en vekslende dag, fordi jeg kan, man kan sige, jeg kan selv bestemme, om jeg selv vil stå og male og hygge mig og være kreativ og skabe noget, eller jeg vil tage ud, for eksempel ud i landskabet og finde andre spændende kunstneremner og sige, dem vil jeg også gerne udstille for, eller lave en markedsdag med, eller hvad vi finder på her, ikke? Så jeg har jo en frihed uden lige, og samtidig er det mit job, og jeg synes, det er jo fantastisk, at jeg kan leve af min hobby, som man siger. Ja. Det er jo også fantastisk. Ja, det er det, og jeg er glad for det. Jeg er virkelig, jeg har det så godt med det. Ja. Der var længe. Nanni, nu er vi jo kommet over i selve galleriet. Ja. Og
Vi har jo fint klinet ud af en kaffemølle her, stående ved siden af. Ja. Og der er jo noget specielt ved den her kaffemølle, fordi den er jo aktiv hver dag. Ja. Her i galleriet. Ja, det er. Hvad har kaffe og galleri egentlig sådan rigtig med hinanden, udover vi er på en Brolund kafferisteri? Ja, så har det jo egentlig ikke noget med hinanden at gøre, men for mig har det, fordi vi ligger ved siden af Embroblund Kafferisteri, og vi hænger lidt sammen på den måde, at vi kan sælge noget af deres kaffe her. Vi har nogle af deres specialkaffer stående i sække her ved siden af os i helbønder, og nogle kunder kommer jo så og beder om at få det malet, og det gør vi så på den gamle mølle her. Ja. Og det er jo helt nostalgisk for folk, der er hvad skal jeg sige, 50 plus, så kan de godt huske, at de her har været i brug i de gamle købmandsbutikker. Så, og den her kører fint stadigvæk og maler. Ja, det hørte vi jo tydeligt. Ja, og den maler kaffen, ja. Ligesom man vil have den, man kan få det fint eller groft eller, ja. Så det fungerer, og så dufter der jo i hytten her, når vi har malet noget kaffe, så det er sådan et ekstra plus. Ja. Og så har vi lige ved siden af kaffemøllen, eller over den, for at sige det, der har vi jo din fine kaffevarmer. Ja, ja. Det er sådan en lille produktion, jeg startede med at lave, som viste sig at blive meget populær. Jeg syr de her varmer, som er beregnet til stempelkander, så man kan holde kaffen varm, inden man får drukket det hele. Og dem syr jeg selvfølgelig af kaffesække, originale kaffesække. Så der er jo genbrug, der er recycling i det. Og en rød tråd, kaffe, man køber, og kaffe i stempelkanden, og selvfølgelig skal den holdes varm. Det gør man med gamle kaffesække. Ja, og så er vi over i kunsthåndværket. Ja. Ja, og så hænger det sammen. Og så hænger det sammen med de flotte galleri, som vi skal kigge lidt mere på nu. Nu er vi bedre os lidt længere ind i galleriet. Først en kaffemølle. Og når man snakker om kaffe, skal man også have noget at drikke den af. Ja. Og det har du også her. Hvad er det for nogle kopper, du har her? Jamen her står vi ved siden af en serie fra en dansk keramiker, som jeg udstiller for. Hun hedder Anne Schollert, og hun laver simpelthen sin keramik i de farver, vi ser her. De gule, grønne, turkis, blå nuancer. Og det, jeg synes, det er afsindigt lækkert. Det er forårsagtigt, hvis vi nu skal snakke om det. Det er sommerhusagtigt. Og ja, der er selvfølgelig kaffekopper eller krus, som man kan drikke kaffe af. Og så er der alt det her tilbehør til småkagerne og de store kager og fadet. Der er hele vejen rundt. Ja, små søde vaser til forårsblomster osv. Så det hænger sammen i hendes serie her. Og det er jo så et eksempel på en af de andre kunstnere, jeg udstiller for. Det er danske kunsthåndværkere alle sammen, fordi jeg vil gerne slå et slag for det danske. Og der er så mange dygtige, kreative og emner at tage af, så vi løber ikke tør for kunstneremner. En anden, jeg lige kunne nævne, når vi står her, det er hende, der laver garnskåle. Det er jo blevet ind igen at strikke, ja. Også for de unge. Og hun skal jeg tage koppen i gang? Tak. Og hun har fundet på at lave de her skåle, hvor man kan putte garnet ned i. Nu skal jeg vise her. Og så er der små udgange, så man kan trække garnet ud her. Så ligger det ikke på gulvet. Så kan katten ikke lege med det. Nej, det var det. men du har styr på det, og så er det en rigtig sød skål, som du selvfølgelig kan bruge til vindruer eller noget andet, når du ikke strikker. Sådan noget betager mig, at man bruger sin kreativitet og sin fantasi til at lave noget, der både er smukt, men også er anvendeligt. Og her snakker vi jo om de steder brugskunst, jo. Ja. Både med koppen her, men også med garnskålene. Ja, ja. Men vi, her der vælger vi så at kalde det kunsthåndværk, ja. Fordi jeg synes, der er kunst i det, og fordi det er unikære. Altså der bliver jo kun lavet en, som ser sådan ud, fordi det er håndlavet, ikke? Ja. Så alt er forskelligt og unikt. Hvor mange kunstnere har du egentlig i det galleri?
Vi har mellem 20 og 25 forskellige kunstnere, så der er virkelig en stor variation i det, vi har. Og derfor plejer vi at sige, at der er også noget for enhver smag. Nogle er jo vilde med glaskunst, nogle kan lide keramik, nogle er mere til træ eller metal. Så vi prøver ligesom at vise et bredt spektrum af kunsthåndværk her. Og du har også træarbejde at gå ud fra? Hvad siger du? Ja, du har også træarbejde så? Ja, det har jeg. Jeg har altså hånddrejet træting, blandt andet salt og pebersæt, som er meget, meget lækre. Ikke? Og jeg har en dansk designer, der laver knagerækker og stumtjener, også i egetræ. Han laver i øvrigt også europaller, dem er jeg sådan lidt forelsket i selv, okay. i små udgaver selvfølgelig, men i det rigtige målestoksforhold, så de har samme mål i forhold til en normal europal, men du kan bruge dem som bordskåner eller... Så det er bare et spørgsmål om at gange op, så havde du en europal? Ja, lige ja. Præcis, ja. Altså skalaudgave. Men i lækkert egetræ, der ja. Er olieret og poleret, ja. Nanny, nu er vi bevæget os lidt længere ind i dit galleri, og vi snakkede, da vi var over på værkstedet, om glas, om koldglasmetoden. Ja. Og det er jo sådan noget, vi står ved siden af her. Hvad er det her for noget egentlig? Det er lige præcis, glaskunst, som er lavet med koldglasmetoden. Denne her reol kalder vi vores zoologiske have, fordi det er alle dyrene står. Ja. Og det er jo, altså nu er de her ting jo lavet af professionelle kunsthåndværkere, glaskunstnere. Men det er eksempler på sådan noget, man ville kunne lave på kurserne. Lidt enkle ting, hvor man kan skære ud og lime sammen og nogle gange tegne, male på glasset, inden det bliver brændt. Og så ender det ud i små, for eksempel små hunde eller høns og får og katte. Og, ja, og det er... Det ser måske nemmere ud, end det er, vil jeg sige. Ja. Man skal øve sig lidt. Men når vi holder kurserne, så gør vi tit det, at vi starter her med kursisterne, så kan de få lidt inspiration og en idé om, hvad de måske kunne gå og lave selv i værkstedet. Og når jeg kigger på det, så er det jo blødt i kanterne af det her glas. Og når jeg tænker på glas, når man skal, så bliver det jo skarpe kanter, vi har. Ja. Ja. Er det så, fordi det bliver varmet op, at det så bliver blødt, eller skal man også sidde og slibe lidt på det for at få de her fine? Ja, nej, man sliber ikke på det. Man skærer det ud, og der er det skarpe kanter, som du siger, i det man skærer og klipper med glassaks. Og så kommer det i ovnen, og alt efter, hvor meget det får i ovnen, eller hvilket program man kører på, så kan det enten blive som kattene her, der er meget bløde, som du siger, i kanterne og i det, der er sat på. Det ligesom smelter helt ind i hinanden. Eller hvis det får mindre varme, så ender man med noget, der sådan er halvt smeltet, hvor der stadig er lidt kontur i det. Ja. Så det, men det er jo så op til underviseren, den professionelle, at ligesom se, hvad skal have hvor meget i ovnen, og hvordan. Fordi når man er amatør og kommer på kursus, eller man er nybegynder, så kan man ikke altid forestille sig, hvordan det ender, når det kommer ud af ovnen. Men det kan jo være en sød overraskelse, når man ser sine egne kreationer i den færdige udgave. Men Nanny, tusind tak for rundvisningen, og sådan til sidst, jeg skal lige høre, hvis nu man har lyst til at se mere til alt det her fantastiske, både, ja, nu må jeg ikke kalde det for brugskunst, men hvis det nu er, at man har lyst til at se mere til det, så må jeg gerne komme hen, gå ud fra, så man er alle velkommen, simpelthen ikke kommer og køber noget. Ja. Ja, man er altid velkommen til et kig herind, og få en snak om det, og vi kan jo fortælle mange historier om de forskellige ting og de forskellige kunstnere.
Og vi byder altid på en kop kaffe. Altid, når folk kommer ind ad døren, så bliver de budt på en kop frisk kaffe. Og man er også meget velkommen nede i værkstedet, selvfølgelig. Hvis vi er dernede og står og maler eller arbejder i det hele taget, så er man også velkommen til at kigge ind og se, hvordan det foregår. Så det er et meget åbent sted, det her? Det er meningen, ja. Det, vi vil gerne have, at folk er nysgerrige, og vi vil jo gerne dele alt det her, som vi synes er så spændende med andre. Og det er jo ganske nemt at finde et sted her, fordi det ligger ved Indronum Kafferisteri, lige over for trafikpladsen her i Gladsaxe, så der er jo ingen undskyldning for, at ikke kan finde stedet i hvert fald. Nej, vi ligger centralt her på hjørnet, og der er parkeringspladser, hvis man ikke kommer med det offentlige. Så man kan sagtens komme hertil og forhåbentlig finde os også på skiltene. Og når flaget er ude, så er det fordi, vi er her, så er der åben. Det er ligesom på Amalienborg. Når flaget er der, så er vi hjemme. Ja. Tusind tak, Nanni Theil. Selv tak. Det var hyggeligt at have besøg af jer. Det var det helt bestemt også hyggeligt at være. Tusind tak. Tak selv. Vi har besøgt Bella Art her i Kunst og Kultur-programmet, og hvis du kunne tænke at se lidt mere til den her kat, eller de flotte malerier, der er, så synes jeg, at tage ned her på Columbusvej nummer 1 og besøge Nanni og hendes folk. Som sagt, hun byder på en kop dejlig kaffe, og den har vi også fået, og den var rigtig, rigtig god. Og endelig, så kan du gå ind på Bella Arts hjemmeside, den hedder ganske enkelt bellaart.dk. Og hvis du skal være helt sikker på, at der er åben, så kig efter fladet, lige snart fladet er ude, jamen, så er der nogen, og I er altid velkommen her. Så det var, hvad vi havde valgt at byde på i Kunst og Kultur for i dag. Tak for nu.